Må jeg præsentere min lillebror og Vilhelm? Men nu er vi ikke for åndssvæld. Ja, nej. Hej alle sammen, og velkommen til. Nu skal vi simpelthen give præsentere nogen. Ved I, hvem det er? Skriv ned i kommentarfeltet. Men det er i hvert fald min lillebror William. Hold lige. Hej. Ja, William, de kan så ikke høre dig. Hej. Hvorfor bliver du ved med at gøre det der? Jeg siger hej. Det kan ikke høre det så godt. Nå, men min lillebror, han hedder William. Han er 6 år. Ja. Og kan jeg godt huske der, hvor det var, at vi skulle... Jeg var en ballon. Ja, han var en ballon. Kan jeg godt huske det? Kan jeg godt huske det? Nej. Men i dag, der skal vi simpelthen lave noget sjovt i Murder Mystery. Og William... Var det ikke noget med, at du spiller FIFA? Jo, jeg spiller FIFA sammen med vores far. Så jeg kan sige farvel til min lillebror. Skriv det ned i kommentarfeltet. Skriv goodbye. Skriv farvel, William. Sibelius Andersen. Jamen, de behøver ikke at skrive dit fulde navn. Okay. Ja, vi ses. Var det ikke ret sjovt at præsentere ham? Men vi skal deltage på ved Hive, fordi vi skal... Undskyld, virkelig undskyld. Jeg gad faktisk ikke at spille det der Murder Mystery alligevel. Er det okay? Jeg vil gerne logge på gratis. Hallo? Jeg vil gerne ind. Okay. Gør det. Yes. Nå, men jeg vil bare gerne sige hej og velkommen til den her video. Vi skal simpelthen... Ja. Hun har den samme kappe som mig. Gæt hvad med, der kom tilbage? William. Han gættede det. Det her, det er blevet lavet til skør. Nå, der var det nu. Hej, mand. I ved ikke, jeg er en YouTuber, men det er jeg. Mini rapper, oh yeah. I ved godt, hvad vi skal sige til vel for. Fordi jeg skal ind og spille FIFA. Ja, det er min lillebror. Hej, hej, far. Jeg vil gerne være alene. Så. Mini World by Coopcraft. Jeg sagde, Mini World by Coopcraft. Undskyld, jeg lyder lidt irriterende. Jeg må virkelig undskylde jer. Jeg er bare krudt i røven i dag. Hallo, jeg døde af en eller anden, der hed Boss. En eller med Boss. Jeg kan ikke lige... Bruce, mener jeg. Oh my god. Nå, men vi skal simpelthen finde ud af noget at snakke med.
Jeg vil gerne ned. Undskyld, jeg snakker så meget. Det er fordi, jeg er lidt koncentreret. Mig nå. Det var ikke med vilje. Hun finder bare også alt muligt. Hej nu. Er der nogensinde nogen af jer, der har set diamant op for toppen? Vanvittigt. Speed up! Hallo? Jeg døde ikke? Jeg glemte lige, hvad det var. Og de når lige at stoppe med. Jeg er kongen, jeg står i midten. TNT take. Noget med TNT. Ah! Skal vi samle TNT her? Hvor? Jeg har ikke nogen TNT. Irriterende. Nå, men... Undskyld, jeg ikke snakker så meget, men... Altså, jeg må sådan virkelig undskylde det. Nu skal man have... nu er det simpelthen, at man skal finde alle mulige mærkelige ting. Prøv at se, der er en bue. Så kan jeg skyde nogle andre. Nej, jeg har ikke nogen pil, jeg glemte det helt. Hvad skal der der? Sig mig, hvad skete der der? Nå, men nu skal jeg, synes jeg simpelthen... vi skal simpelthen spille noget... Ja? Vi skal simpelthen spille noget... Et eller andet på CubeCraft, et eller andet. Vi spiller noget Skywars. Skywars. Jeg ved overhovedet ikke, hvad der skete lige der. Der. Skywars. Jeg vil gerne være solo. Mega. Crazy. Jesus Christ. Altså. Oh my god. Det er da godt nok også lige lovligt crazy det her. Nå, men det glæder jeg mig til. Hvad er det overhovedet? Er det sådan helt almindeligt tema, eller hvad? Der er store blomster og sådan. Altså, betyder det så, at den der, det er en ret større plante, eller hvad? Jeg tror, det er sådan et ret stort tema. Med en æble. Ja, jeg kan ikke finde ud af at udtale det ordentligt. Nå, men jeg tager bare den her kiste.
du larmor. Det er desværre mad OP-kist. Forresten, selvom William og mig, vi ikke har en server endnu, så har vi simpelthen tænkt, at den skal hedde Rugged Craft. Jeg behøver ikke den tøkse der. Det er fordi, vi hedder Rugged Brothers Gaming, ikke? Så vi tænker over, at vi skal hedde Rugged Craft, fordi der er mange server, der hedder eller med craft, så har vi... Jeg bundet det. Den er helt sikkert taget. Den er næsten taget. Bum, chica. Og ja, de her kompas her. De viser jo, hvad for en vej modstanderne er. Det er jo sådan rigtig sejt, ja. Jeg er modstander, det er jo. Hvad vi finder et hold? Og seriøst, hvad vi finder et hold? Seriøst, når vi er grøn. Okay, vi er grøn. De andre, de er røde. Han har OP om der. Oh my god. Så fejler jeg. Og jeg fejler igen. Lægen. Og ja, den her har jeg spillet lige før. Den er sådan virkelig nem. Det er sådan, det kan det kigge. Det der, det er nektar, og så er der masser af bier, og så er der en kæmpe bikube inde i midten, og så er der alle mulige kister derinde og sådan noget. Jeg skulle lige til at tage den der, og så er der bare en anden dum en, som jeg kalder dem ikke lige dum, men så er min ting. Nu har jeg fundet nogle ting. Bum, tjekker. Jeg ved ikke, hvorfor jeg hele tiden siger det. Ja. Men smid dig endelig lige et like på den her video og subscribe til vores kanal. Vi har allerede 4 subscribers, hvilket er lidt, en lille smule vildt faktisk. For os i hvert fald. Måske ikke for jer andre YouTubere, hvis der nu er nogle YouTubere, der ser med. Hvis der er YouTubere, der ser med, så subscribe lige på vores kanal. Det bliver ret så fedt. Hey YouTubere, som subscribers. Just played. Lige det, jeg havde brug for. Tak støvler, men jeg har ikke brug for støvler. Jeg har en hel stack. Jeg behøver ikke mere. Jeg kan lige tage en snibbold. Bum. Nej, de tog vi en bil. Ja. Det er jo ikke noget at gøre ved egentlig. Dobbeltkist. Guldsvær. Ikke så godt. Hvordan ser jeg ud? Jeg har ikke min chestplate, så sådan der. Jeg kan lige tage de her jernbukser. De er opgraderet til beskyttelse mod projekt. Jeg har taget nogle af mine jam. Hvad for nogle støvler har jeg på? Undskyld. Virkelig undskyld. Virkelig undskyld. Jeg blev hissig. Sissi, jeg skal ikke bruge min tid på det der. Bruge min tid som et eller andet. Nå. Det er i hvert fald Skywars igen, og det er den samme verden. Så ja. Bum. Jeg tjener mig så meget lige havde. Jeg har fået et opgraderet jernsvær. Jeg tjener det for mig, kunne jeg lige sige.
Tool. Fedt. Bum. Og de her, de er virkelig gode, synes jeg bare. Virkelig OP. Bum. Guldsvær, vi har ikke rigtig brug for det. Der er en kiste der. Vi har helt sikkert ikke noget i. Lidt. Bukser. Nej, har jeg nogen bukser? Jeg har bukser. Nu mangler jeg bare støvler. Jeg har noget af død sidst. Begynder jeg at komme dum modstand. Jeg har støvler! Jernsvær! Betyder det, at jeg snart kommer ind og dræber mig, eller hvad? Jeg er lige bange for, at du var modstanderen lige der. Nå, hvad laver du? Hvad er det, du laver? Du står bare og hugger. Du er faktisk ikke så sød. Hvis man nu lige siger det. Den der. Nej, der er ikke noget. Det var heroppe oppe i kuben, sådan en er. Dem, der troede, der var en bidronning, det var der så ikke. Ikke sådan en stor en. Jeg tror, jeg mener... Dame. Uskyldig dame, som nok gør mig ikke uskyldig mere om lidt, måske eller andet. Der. OP. Bil! Oh my god! Biff! Bum bum. Jamen, det var nogle OP ting. Nu kan jeg bruge min bue. Jeg er så god til bue. William er måske bedre. Jeg ved rigtigt. Måske, måske ikke. Åh, hej. Ej, det er bare fint. Han gider os med en blomst sammen. Jeg siger nogen, fordi der er nogen. Hua. Play again. Ej, det er virkelig syd. Han står bare på lavkager. Oh. Cakes! Okay, den her verden har jeg næsten aldrig spillet i før. Helle? Nej, han tager bare alt! Hvordan tager han det så hurtigt? Spiller han på PlayStation eller hvad? Jeg gør faktisk lidt med... Ven, kan man begynde at spille det på PlayStation? Sådan saver? Eller er det bare mig? Jeg tror bare, det er mig. Hvis der er nogen af jer, der spiller det på PlayStation, så må jeg meget gerne smide skrive det ned i kommentarfeltet, fordi jeg spiller også nogle gange PlayStation. Kender du godt det, man spiller lidt forskelligt nogle gange. Det kender jeg helt sikkert. Hvis jeg finder en diamond ting, så er jeg sindssygt pro OP. Jeg tror, når jeg sagde det, så fandt jeg noget, men det gør jeg så ikke. Det gør jeg heller ikke. Der. Der!
musikken. Oh my god. Jeg lover jer. Det var ikke mig, der satte det ind. Altså, jeg lover det. Jeg er ikke sådan en YouTuber, der snyder. Det var rigtigt, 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 det var rigtigt. Men nu... Er der modstander på vores ø? Så er jeg klar. I hvert fald ikke klar med bue, men... Selvom jeg ikke har nogen pile til min bue, så... Er jeg stadig ready? Jeg tror bare, det var nogle af mine venner, der faldt sådan lidt. Nej! Jo. Fem. 1, 2, 3, go! Åben. Hvorfor står den der åben? Sådan der. Synes, det ser mærkeligt ud. Ej, nu er den lukket. Mig dumme. Nej. Jeg gider ikke at sige på den måde. Nej, jeg venter lige lidt med det. Så. Jeg er OP lige nu. Ja, William. Det blev simpelthen til et win i, du, I ved, FIFA. Et win i FIFA. Okay. Det var det, du blev til. Han er diamant, just played. Jeg vil gerne have ham der. Kan jeg forstå? Jeg har prøvet at... Jeg har faktisk prøvet at skyde ah! Ham, men... Ah! Åh. Oh. Det var ikke noget at gøre ved. Jeg tror, det her er det sidste play. Det er sidste play. Go. Jeg er ikke OP lige nu. Jeg er overhovedet ikke OP. Prøv at se alt det leder, jeg finder. Så er det ikke opdelt jern, sådan noget. Det plejer det altså. Seriøst. Hvor spændende. Se de andre, hvor godt tøj de har. Jeg er overhovedet ikke OP lige nu. Tak fordi I så på den her video. Det var... Det er for jeres skyld. Det vil jeg godt lige tage en mere. Bare lige for jeres skyld. For jeres skyld kan vi godt lige tage en mere. Den her den varede jo ikke så lang tid, så tager jeg bare lige en for jeres skyld. Det hedder Frost. Oh, er det Elsa? Det der med Elsa. Jeg kan ikke rigtig huske, om hun hedder Elsa. Prøv lige at skrive noget i kommentarfeltet, om hun hedder Elsa. Oh, nu begynder jeg at være OP. OP Pro Master.
OP Pro Master. Jeg stopper. Alexander, jeg sagde, jeg stoppede. Jeg mener ikke dig, Alexander Husom. Jeg mener mig selv. Prøv lige at se, hvor OP jeg er. Sådan der. Sådan der. Der er nogle andre, der kan få dem der. Så. Bum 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 bada bum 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 bada bum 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 bum. Jeg kan virkelig godt lide det der. Dem der. Det har jeg hørt fra mig mange gange. Jeg behøver ikke at sige det mere. Jeg har 4 golden apples. Ja, det har jeg. Som jeg nok snart ikke har mere. Nej, det var bare løgn. Det var bare, jeg troede, der var nogen om bag, for at der snart kommer en bue, den tager jeg lige. Bum. Jeg har ikke taget min hjelm på. Jeg tager du aldrig noget af dit armor på, men du tager det altid selv på dig. Det ville være virkelig sejt, hvis vi fandt et diamantsvær. Hvis vi fandt det, så ville titlen hedde Finder diamantsvær. Blablabla. Alle sammen, værsgo. Ja, kom og tag den. Pickaxe, jeg ved ikke, hvorfor jeg tager en. Jeg bruger dem aldrig, men jeg bruger dem nok. Team 1, team 2. Jeg er team 3. Er der så mange teams? Jeg tror kun, der var 2 mod 2. Men det er der nok ikke alligevel. Bøf. Prøv at se, hvor OP jeg ser ud. Oh yeah. Og forresten var det lidt en døve bukser. Det var lidt en døve bukser. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ser lidt en døve. Okay. Tak fordi I så med på den her video. Jeg håber utrolig meget, I godt kunne lide den. Det eneste, jeg vil sige, hvis jeg finder den her video. Hej.